Måske er der en chance. Måske er der en chance. Så er det blevet fredag igen, ja, og hvad skal vi så lave der? Sådan indtil videre, så er det sådan lidt flydende, hvad der kommer til at ske i dag, fordi at jeg har nogle ting til stående på værkstedet, som jeg fik tilbage igen, kan man sige, i sidste weekend, som jeg nok lige skal have kigget lidt på, for at få det til at fylde lidt mindre, så jeg kan have det hen i værkstedet. Og hvad det er, det får I at se på et eller andet tidspunkt. Men en anden ting, som gerne skulle komme til at ske i dag, som I så ikke får at se, det er, at gavepapirsholderen der fra sidste weekend har jeg lige stået og spændt alle skruerne efter i. Og nu har jeg lige skrevet til den flinke mand, som jeg laver den til, at den er færdig, og han kan komme og hente den. Så den skulle jeg gerne slippe af med. Og måske kunne det godt være, at jeg finder på at samle den, som ligger derovre i byggesæt stadigvæk, uden at male den, og eller patinere den eller et eller andet, fordi at nu tror jeg, jeg har fået en god idé til, hvor vi kan have den henne inde i huset, men jeg skal lige have en konference med fru Hansen, når hun på et eller andet tidspunkt kommer hjem igen, fordi hun er ikke hjemme lige nu. Fordi jeg har nemlig fået sådan en god idé til, hvor vi kunne hænge den henne. Ja, og der, hvor jeg så tænker på, at den kunne hænge henne, så er det sådan set ligegyldigt, om det bliver malet eller ikke. Ja. Og så skal jeg måske lige have sorteret i nogle små ting herinde i værkstedet, så det bare bliver lidt mere ryddeligt. Og så skal jeg så også lige lave den ting, som altid går om fredagen. Og nu hvis jeg ellers synes, det er sjovt at få tid og have lyst, så kan det måske være, at den der travler der holder her han bagved, den lige smutter ud igen. Og måske så tager jeg lige mit bord ned her, fordi at jeg har faktisk noget til at stå udenfor, som egentlig ikke burde at stå udenfor, og heller ikke burde at stå udenfor på den måde, som den har gjort hele vinteren. Og den skulle jeg faktisk have kigget lidt på, ja. Og for et stykke tid siden, der var den almindelig, der spurgte lige præcis om den ting, om jeg kunne vise sådan noget her på min YouTube-kanal. Men jeg har så godt nok vist det før, så det bliver måske ikke sådan helt fyldesgørende. Men nu skal jeg lige se, om at jeg snart får en tilbagemelding på, om at den der holder bliver hentet i dag. Og i mellemtiden, så kan jeg så lige gøre det, jeg plejer at gøre om fredagen. Ja. Nu sagde jeg lige før, at jeg skulle lave det, som altid plejer at lave om fredagen, og for dem af jer, som måske er nye her på min YouTube-kanal, så en af de ting, som jeg plejer at gøre om fredagen, det er, at jeg sorterer affald, ja, fordi inde i vores baggang, der har vi sådan en lille spand her stående, som vi putter alle mulige soveting og sager i, som skal sorteres, inden det skal på genbrugspladsen, og det kunne for eksempel være dåser, ja, i det her tilfælde fra Thun, ja. Og jeg sorterer så meget af vores affald, både fordi, at det er godt for miljøet, og så gør jeg det så også fordi, at så kan vores grå affald nemmere være i vores skraldespand, så jeg sorterer tingene sådan, at jeg sorterer op i pap og metal og hård plastik og blød plastik og glas. Ja, og så også nogle gange lidt andre ting. Og nu har jeg så besluttet mig for, at lige indtil videre, så skal jeg lige gemme, eller det har jeg gjort, gem bare lige et par af sådan nogle små papkasser her, fordi at jeg skal lige bruge lidt af det her pap her. Nu skal jeg lige se, hvad for en jeg synes, der måske er bedst. Og vi tager den her, ja, fordi at noget af det pap, der er her i, det skal vi bruge til en sjov ting. Og det er så derfor, jeg lige har fundet min sortimentsreol frem her. Og den her sortimentsreol, den er jo sådan en ting, hvor det gemmer sig sådan nogle lidt
specielle ting i, som jeg har nogle specielle skruer og splitter og alt muligt andet. Og nu har jeg så lige bedt enig med mig selv om, at to af de skuffer, der er i den her sortimentsreol, de skal bruges til en bestemt ting, så jeg måske også kunne have lidt styr på det, i stedet for at gå hele tiden og lede efter, om jeg har noget, og så nu tænker jeg, jamen så har jeg ikke noget, og så laver jeg det, og så går der to dage, og så løfter jeg måske et eller andet noget sted, og så finder jeg ud af, om det havde du så alligevel. Ja. Og det var så også noget af det, som jeg lige rodede med sidste weekend. Ja. Var det ikke fordi, jeg vil lege striptease, jeg står her sådan og har mine bukser halvt nede. Det er kun lige yderst bukser. Jeg synes ikke, jeg skulle have min ekstra skjort på her, fordi det er faktisk ikke så varmt herude i værkstedet i dag, som jeg troede, det var. Så jeg synes, det var lidt småkoldt. Nu var jeg færdig med min affaldssortering, ja. Nu skal jeg så videre med den næste, fordi at... I sidste weekend, der malede jeg jo sådan en stak skruer og sorte til den der gavepapirsholder der, og nu havde jeg sådan nogle i overskud. Nu er jeg så blevet enig med mig selv om, at resten af de der skruer, der skal smides i en skuffe i den der sortimentsreol der. Og nu er jeg igen sådan ligesom for at prøve på at sætte nogle ting lidt i system. Så jeg blev enig med mig selv om, jeg vil gøre en ting, så det bliver lidt nemmere for mig at rode med den der sortimentsreol. Bare lige lidt til at starte med, ikke? Ja. Jeg skal heller ikke overdrive, jo vel. Nej. Fordi at... Nu har jeg sådan en dejlig fin... Whoopsie. Nu har jeg sådan en dejlig fin tom skuffe her, ja. Og det er så smart at have han på. Forenden af sådan en fætter her, der er der sådan en lille bitte hak nu i ned der. Hvor man så kan lave sig sådan nogle små stykker papir og putte ned i. Der var jeg i sin tid fik den her julegave for at gå ved... fødselsgave var det. En gang for mange år siden. Det var der godt nok sådan nogle små stykker papir, men det var sådan meget tyndt noget. Så når man satte det i, så faldt det meget nemt ud. Og nu tænkte jeg, at nu når jeg alligevel havde en masse sådan nogle små papkasser her, som er lavet ud af sådan noget halvtykt, hvad skal man sige, kartonagtige ting, så kunne jeg ligesom godt lige genbruge sådan en stump af det her. Så det er så gået ud på nu, det er jo lige, at jeg vil lege Jørgen Klevin lidt. Og så se, om jeg kan få lavet mig sådan et stykke pap. Eller nogle stykker, som lige passer ned i den der. Bare sådan nogle lange stykker. Og så vil jeg bare lige lave en enkelt til den der. Måske en mere. Jo, det gør jeg. Sådan, jeg har to til skruer. Jeg skal have en til sort skruer, en til hvide skruer. Og nu har jeg så fået lavet sådan nogle baner det her. Så vil jeg så bare gemme de resterende ned i den store skuffe, vi har der. Fordi så når jeg så på et eller andet tidspunkt begynder at sortere på noget mere af det her, så kan jeg bare lige klippe nogle flere og så sætte i her. Der er godt nok nogle af de her skuffer, som jeg kunne sætte noget i dag, hvis jeg havde lyst til det, men det gider jeg ikke, fordi at vi skal også prøve at se, om vi kan lave nogle andre spændende ting i dag, ja. Så den her film måske bliver lidt sjov for at se. Som kan huske Jørgen Klevin, så skal man sige sådan en lyd, når man laver sådan noget her. Det gør han nemlig. Og hvis nu der skulle være nogen af jer, som ikke kender Jørgen Klevin og ved, hvem han er, så var det jo en gang for mange, mange år siden, hvor jeg var barn, så var der sådan nogle børneudsendelser, hvor der var en, der hed Jørgen Klevin, som lavede alle mulige sjove ting og sagde med at tegne og klippe papir og alt muligt andet. Ja. Det var faktisk noget af det, som jeg synes var rigtig sjovt at se. Eller en sjov grund, ja. Han har også lavet bøger og sådan noget, ja. Så skal vi se. 51 mm. Ja. Ifølge min dejlige stållineal her, købt. I har løber! Ja! Nu skal jeg lige så se, om jeg kan kopiere 51 mm på den her. Og så lave mig sådan nogle fine baner ud i den her. Nu laver vi lige en til at starte med. For lige at se, om det er rigtig smart, det mål, jeg fik taget her. Fordi nu vil jeg gerne have sådan, at de her
stykker pap meget gerne skulle komme til at passe sådan lidt stramt ned i min skuffe der. Det ville måske være lidt smart, så det ikke fiser ud her. Hvad har vi her? Dodo. Det er jo lidt rigtigt, eller hvad det her? Fumleværk. Hey, så er der sms. Kom nu her, for søren. Det kan godt være, at det måske blev lidt rigeligt, det her. Det kan være, at måske 50 mm var bedre. Kan jeg skære en millimeter af den her, måske? Jeg må se, om det her det var bedre. Det var det bedre, det her. Ja. Altså, er det ikke det samme mål op for oven? End som for neden, eller hvad her? Det er vist meget godt, det her. Nu skal jeg så bare lige bene mig, selvom hvor langt jeg skal have dem der. Der er ikke meget plads, så det bliver nok ikke ret meget mere end en centimeter, kan jeg her. En centimeter. Og så skal man godt nok skrive med mig i bitte skrift. Ja. Nu skal der være nogen, der skriver. Hvorfor bruger du ikke sådan en dymofatter? Det gør jeg bare ikke, fordi at jeg har ikke sådan en dymofatter. Jeg har overvejet, at man skulle anskaffe mig en, men lige her, der er det faktisk også meget godt. Bare lige bortset fra, når fik jeg lige, ikke lige sådan skrevet det her, sådan det sidder lige i midten, men det her, det blev vist meget godt, tror jeg. Ja. Så kan jeg så bare lige tage alle mine dejlige sorte skruer og putte ned den her nu. Ja. Fordi så er det med styr på det. Næsten. Så er der reserve, ja. Og nu fandt jeg så lige ud af, at det er meget nemmere at skrive på dem her, inden man skærer dem over, så det bliver sådan bitte fætter, ja. Fordi at, nu har jeg lige lavet mig en her, som der så ikke er noget i endnu, hvor der så står hvide skruer på. Ja. Au! Det må være lagerføring nok for i dag. Nu skal jeg lige hente noget udenfor. Ja. Ja. En hel bunke skilte. Ja. For dem er igen, som har fulgt med her på min YouTube-kanal et stykke tid, ved jo, at jeg på et tidspunkt var rodet ind i sådan et legepladsprojekt her i vores by, hvor vi har fået sådan en helt fin splint og nøjes legeplads, ja. Og under opbygningsfasen af det der sjov der, så lavede jeg sådan nogle skilte, dem som ligger på bordet her, så man ligesom kunne illustrere nogle af de ting, som skulle være rundt omkring ved det der legeplads der. Og dem har jeg så fået tilbage igen her i sidste weekend, og nu skal jeg så lige bede mig selv om, at jeg skal gemme dem alle sammen, eller om jeg kun skal gemme et par stykker af dem, eller hvad, ja. Og det er også lige det, hvad der står på dem, hvor det kommer an på, ja. Fordi for eksempel sådan en her, hvor der står rotodendron på, ja, du. Hvorfor står der så rotodendron på den? Jo, det var så fordi, at i opbygningsfasen af den der legeplads, der var så forudbestemt, at der skulle plantes nogle rotodendroner. Men det var sådan nogle, vi fik foræret af nogle mennesker, flink mennesker rundt omkring i byen. Og så indtil de kom på plads, så stod der sådan nogle skilte her, som vi kunne se det. Og nu er det så ikke sikkert, at det vil være sjovt at gemme de her, for de her rotodendrene. Der er tre af dem. Men den anden en, som er her, hvor det står så næsten nysåede blomster. Det kunne godt være, at jeg skulle gemme den, for det kan være, at vi kan bruge den igen. Og der er så også en anden en her, hvor der står nysåede græs. Det kunne også godt være, at måske var smart at gemme den igen. Ja. Og lige sådan. Rimelig tørre, men problemet er med sådan nogle skilte her, så opbevare dem, det er, de fylder jo en pokkers masse, når de er på den her måde her, ikke? Men måske, hvis jeg lige snor mig lidt, så kunne jeg lave det sådan, at de ikke fylder ret meget, fordi at nu har jeg i forvejen en hel samling af sådan en masse sjove skilte der, til at lægge på min hylde derovre bagved, ja. Og der er vist nok også et par stykker af dem, som stadigvæk har den samme udformning som dem her. Og det er noget træls noget, når man skal have det ud for hylden af, fordi så hænger de i hinanden alle mulige andet. Ja. Mhm.
Nu har vi fået den sjove idé, når vi så tager det med de her skilte af, og så lige vender den sådan her. Og så tager den ene skrue her, og så lige skruer fast her. Og så tager den anden skrue, som hører til her, så bare lige planter den her nede bagved. Hvis ellers lige det her skidt, de kunne lægge stille. Ja. Så den bare lige sidder hernede. Fordi så har jeg måske den til næste gang. Og nu er jeg så også blevet inde med, selvom jeg ikke burde gøre det. Og gemme de her skilte, hvor der står og rulle dæmmeren på. Fordi at nu hvis på et eller andet tidspunkt, vi skal have lavet nogle andre sjove skilte. Hvor det her træstykke der, måske skulle være i samme mål som det her, så kunne man jo bare lige tage den og så vende den om, og så skrive noget nyt ham på den anden side, hvis det er noget, som ikke skal være sådan helt vildt pænt. Og nu når jeg på et eller andet tidspunkt, jeg måske så har lagt på min hylde i 2-3 år, så har jeg fundet ud af, at jeg ikke skruer dem til noget, så kan jeg så smide dem ud. Og om ikke andet, så har jeg så også de her fine pinde her, som er spidse i enden her. Det kan måske også være, at jeg lige skulle prøve at krasse det værste af jorden af dem, inden jeg smider dem over på min hylde, så det sviner som ø. Så igen komme med et eksempel på, hvad man ikke skal gøre. Ej. Det som jeg har gjort ved den her kompostkværn, er fordi at den er stået udenfor, ja, hele vinteren indtil nu, og jeg har så glemt det, jeg plejer at gøre, ja, nemlig lige at trække en affaldssæk ned over den. Så nu er den blevet helt dejligt fyldt med vand, og nu er jeg så spændt på at se, om at, den stadigvæk virker. Så er der måske nogen, der vil sige, om så lad den blive stående herinde, og lad den tørre alt muligt andet. Ha! Det har vi ikke lyst til. Vi prøver lige at se, hvad der sker her, fordi at nu kunne det godt være, at jeg måske snart skal bruge den her jo. Den kører stadigvæk, ja. Var det bare mig, eller virker den her knap lidt underlig? Det er nok godt nok. Nu grunden til, at jeg har taget den her ind, det er jo så, at selvfølgelig så skal jeg nok lige måske lige kigge lidt på den. Ja. Og så lige have den gået lidt ren der.
nede i den her fætter her. Og en eller anden grund, så bliver jeg ved med at gå og gemme den her. Men jeg tror snart, jeg smider den ud, fordi at den er ikke særlig anvendelig til at bruge til at proppe alt muligt skrammel her ned i, eftersom den er rundt på enden og sådan noget. Den er det med træls, den her. Den vigtigste grund til, at jeg har taget den her ind, det er, at jeg skal lige prøve lige at kigge på de her knive, som sidder i den, fordi at jeg har på fornemmelsen, at de måske lige trænger til at blive sleven lidt igen. Ja, fordi at de sidste par gange, jeg har brugt den, så synes jeg ikke, at den virker sådan helt vildt godt. Og nu var det. Var det ikke sidste weekend? Nu når det var. Det er lige meget, hvor jeg lige klippede nogle grene af mit mærkeligt udseende bonsai-træ nede ved søen. Og i stedet for at køre dem på genbrugspladsen, så kan jeg lige så godt fyre dem igennem den der på et eller andet tidspunkt. Ja. Nu er jeg så lige blevet nemme med mig selv om i dag, så jeg lige prøve lige at kigge lidt på den der. Og så slip de der knive der måske, hvis jeg ellers kan få dem af, fordi at jeg ved, at en af de der bolde, som sidder til at holde de der knive med, er sådan lidt trælsigt. Og de er så sådan nogle, synes jeg, træls, lidt specielle undersænkede bolde. Ja. Og nu vil jeg så lige prøve at se, om jeg måske kunne være heldig selv at fabrikere nogle nye bolde til det der skrammel der. Hvis de er, den ene af dem er lige så bøvlet at pille af, som den plejer at være. Ja. Nu er jeg faktisk overrasket over, at det ikke er mere rusten hernede i, end det egentlig er, for jeg var forberedt på, at det her, det var sådan rigtig træls at kigge på, måske, men det er nu ikke så galt. Og der er så lige en masse grænnål og alt muligt hernede i. Måske fordi, at det sidste, jeg har kørt igennem den her, måske helt fra sidste år, det er, hvor jeg parterede vores juletræ. Nu har jeg faktisk også vores juletræ. Altså ikke sidste år, det må være forrige år. Nu har jeg så også juletræet fra sidste år til at lægge herude. Og nu skal jeg så lige have pillet den her plade af her. Vi har løsnet de der fire bolde, som sidder her. Men måske skulle jeg lige finde min luftpistol, så lige bliver stillet rent. For når jeg så pillet den der af, så er det som til bare at løsne den der bold, og så kan man pille hele den der skive af, der, hvor knivene sidder i. Det synes jeg, det er det nemmeste. Nu har jeg måske ændret min planlægning lidt, fordi det kan godt være, at... Eller, det vil jeg. Jeg vil lige prøve at gøre et forsøg på at pille de her knive af den her fætter her. Uden at pille hele skiven af, men det plejer faktisk altid at ende sådan, at jeg tager skiven af, fordi at... Som jeg sagde før, så har jeg lidt et problem med de her bolde her, som holder de her knive her. Og nu plejer jeg altid lige at få det værste, det her skrammel krasse ud, som sidder i kæven på de her skure her, fordi så er jeg sådan rimelig sikker på, at min nøgle her kommer til at sidde godt, når jeg så prøver at løse den. Men det, jeg som altid plejer at have et problem med, det er den bold, som sidder der. Den har det ikke særlig godt i kæven.
Og nu er jeg så spændt på at se, hvordan den er lysten her, fordi sidste gang, jeg havde den skilt lavet, det har så gjort alle de andre gange også, der har jeg smurt de her bolde her rigtig godt, men de binder super godt i den her konus her med de her undertænke umbrakobolde. Så jeg er næsten sikker på, at jeg skal slås med den der. Og nu er det jo så, at hagen med det her, det er, at som jeg sagde lige før, så de her bolde her, de er lavet på sådan lidt en træls måde, så man ikke bare lige kan tage nogle nye, man har til at ligge i skuffen, eller sin bøtte, eller hvor man har det henne, og så bare putte dem i. Hvis den allerførste gang, hvor jeg prøver på at tage dem her af, så slås jeg med det helt vildt, fordi det var helt rusten sammen. Og nu er der sådan en lille trick, man kan bruge her, fordi hvis man tager sådan en kort forlænger her til, eller sådan forlænger her til toppen, eller så, så er der sådan nogle hakker hernede, hvor der sidder nogle andre bolde, så kan man lige putte den her ned i, og så få den til at låse fast her. Nu skal jeg så lige se, det er den anden vej, jeg skal. Og nu skal jeg så lige passe på mine fingre her, måske. Okay, den der vil godt gå løs. Vil den her så også gå løs? Nu burde jeg sådan set at starte med den der mega bøvlelæn. Den vil også gå løs. Og ja, man burde tage handsker på her, fordi at så er det ikke far for, at man skærer sine fingre. Men hvis man lige passer lidt på, så går det måske. Jeg synes, det er lige lidt underligt, det her. Den vil også gerne gå løs. Ho, ho, ho. Hvad så med dig der? Din grimme tingest her. Vil du så også gå løs, eller hvad? Fordi den plejer altid at slås den. Ja, nu skal vi se. Nej, det vil den ikke. Øv, øv, øv. Nej, okay. Nå, vi lader lige ned og besætte den der. Så skal jeg lige have fat i min anden nøgle herovre bagved. Og så må jeg så se, om jeg kan gøre det trick, som jeg plejer at gøre for at få den der ud. Og nu ved jeg, at den her heller ikke burde sidde ret godt. Eller sidde helt vildt hårdt fast, fordi at nu plejer jeg altid, når jeg har rodet med den her, så gør mig ud af, og så smører alle de her bolde her. Og så specielt også de fire, som sad her, som jeg lige har taget af, fordi at det er aluminium, de sidder nede i. Og nu skal jeg så lige blive enig med mig selv om, hvad jeg nu gør, fordi at jeg har sådan en lille planlægning om, at jeg måske godt kunne finde på at se, om jeg kunne fabrikere nogle nye bolde til det her sjov her. Det ville måske være godt. Hvordan er det nu, at jeg plejer at gøre det her? For man kan næsten ikke have fingeren hen bagved. Og den her aksel har den lidt møjet heroppe ovenpå, fordi på et eller andet tidspunkt, så ser det ud som, der er nogen, der har slået på den med en hammer eller et eller andet. Men den plejer at komme, hvis man bare sådan ligger lidt med det. Vil du slet ikke det, eller hvad? Vi kan slet ikke få fingeren hernede bagved her. Kom nu. Men nu hvis vi lige kører herom lidt måske, hjælper det, og så virper den bare ned derovre bagved igen. Hey. Nu tror jeg desværre, jeg har fået et lille problem måske, fordi at de bolde, jeg troede, jeg kunne bruge til det her, som jeg ser at ligge, tror jeg ikke rigtigt, det passer. Hvilket så er lidt træls jo. Så må jeg så lige se, hvad jeg så gør. Nu skal jeg så først lige se, om jeg kan få den der pille af, som jeg ikke kunne løsne der. Og det, som jeg plejer at gøre, det er, at jeg tager den her, og så sætter den op i min skruestik. Og så plejer jeg sådan at nyk lidt med den her kniv her, og så på et eller andet tidspunkt, så plejer jeg at få det til at give sig så meget, der kan løsne den der bold der. Men som man måske kan se her, så kæven på den, den er helt smadret. Jo. Måske er der en chance. Hvor lader jeg nu min nøgle hen? Ja. Ved hjælp af en speedo-driver, eller en dorn, eller hvad man kalder den, og en hammer. Så fik jeg det løs, ja. Hvor
Hvorfor har man også lavet det her med sådan nogle træls bolde for pokker da? Kan jeg sno mig her? Det bliver ikke nemt måske. Men vi må godt forsøge, ja. Og nu håber jeg ellers på, sidste gang hvor jeg samler det her, så mener jeg helt sikkert, det er svært at se, men jeg tror altså, det har jeg gjort, jo det har jeg også. Så gav jeg dem her kårefedt, da jeg satte dem i, men det hjælper så ikke ret meget. Men det er så også fordi, den her bold, han er lidt smadret i forvejen, men det var sådan helt lidt nemmere at få af, end det plejer at være, ja. Nu kan det måske være, at vi er ude i den der igen, men nu har jeg fået det skilt ad, og så får jeg slippet min knive, og så prøver jeg bare at samle igen med den her bold. Men nu lad os så prøve at se, om jeg kan gøre et forsøg på at lave nogle nye, men jeg er bare ikke sikker på, at det kommer til at virke. Ja, surt igen. Pas over kamera for delen da. Nu vil jeg prøve at se, om jeg kommer til at vise, hvad hagen ved det her skrammel her det er. Fordi det er så snedigt, at de her originale bolde her er udformet på en træls måde. Og det kan måske godt være, at man kan få nogle nye og sådan noget. Det kan man helt sikkert godt, men nu har jeg ikke sådan nogen. Fordi det der er lidt dumme ved de her bolde, det er jo, at gevindet på de her bolde er 8 mm. Men størrelsen på hovedet af bolden er kun en 6 mm. Det der svarer til en 6 mm. For nu har jeg en 6 mm her. De passer sådan set meget godt her. Og de passer også meget godt ned i min kniv her. Sådan de går sådan fint glat her. Og nu vil jeg være en super dejlig ved sådan her. Fordi dem jeg har her, de er faktisk rustfrit stål. Det er måske rigtig smart. Det som min idé gik ud på, det var, at jeg selv lige kunne lave sådan nogle nye bolde her. Nu havde jeg sådan nogle bolde til at lægge, men der var gevinden, så desværre bare lige 10 mm på nogen, som jeg troede, jeg kunne have brugt, som var sådan nogle lavhovedet nogen. Og det var så meningen, bare lige ville sætte dem op i drejebænken, og så lige simpelthen kunne forsøge at lave sådan en konusfætter der på bagsiden af. Men det duer så ikke, når det ikke passer. Og jeg tror nu, hvis jeg tager en almindelig 8 mm rumbakkerbold, og så hvis man kunne forestille mig lige drejer den plan her ud i enden, så den hovedet bliver lidt mindre, så tror jeg bare ikke, det bliver ret meget tilbage af den her kæv herinde, og så får jeg sådan cirka samme problem, som jeg havde før. Men det må jeg lige prøve at se, fordi at jeg havde så også en anden idé, men jeg ved bare ikke rigtigt, om den holder, fordi nu har jeg også sådan nogle her, som også er rustfrit stål. Det er sådan en rundhovedet fætter her. Og der kunne man måske forsøge at gøre det samme trick. Hvordan passer det med hovedet? Den er lidt større her. Fordi at så kunne det jo være, at man kunne være heldig at få. Og det kan man heller ikke. Så kommer den derned. Fordi så kunne man måske være heldig at få lidt mere kæven tilbage i den her fætter her. Okay. Nu har jeg to muligheder. Vent med at samle skidtet indtil jeg får fat i nogle nye bolde, eller samle igen med de gamle bolde. Det bliver nok den sidste måske, fordi at jeg har ikke nogen bolde, som jeg sådan lige kan ændre på, for at få det til at passe der. Jeg havde ellers en god idé, men de bolde, som jeg havde der udformet, sådan var jeg selvfølgelig for store, men jeg har så en, som på en måde godt kunne tildannes, sådan den kunne bruges, men det kan bare ikke lade sig gøre. Fordi at jeg har nemlig sådan en fætter her, ja, sådan en lavhovedet 8 mm rumbakkerbold. Og der er hovedet så sådan lidt mindre på. Det er sådan lige før det passer i den her. Ikke helt, men det er tæt på. Så nu hvis jeg tog sådan en fætter her, og så satte den op i drejebænken, og så lige drejede sådan en skrå flade der, sådan en konusbørge på siden her, så vil det ikke være helt tosset, fordi at eftersom at min kniv her så ligger sådan lidt på skrå, så tror jeg faktisk godt, at den kunne være der over bagved, og så være under mit skær her. Man kan så sige, hvis det var et problem, så kunne jeg så bare lige høvle lidt af den. Men problemet er bare, at den her bold her er for kort til, at jeg kan få den op
i min drejebænk derovre, og så kan dreje på den, på den der side, på grund af størrelsen på det værktøj, jeg har til min drejebænk. Så hvis jeg har sådan en bold der, hvor gevindet har været meget længere på, så kunne jeg have gjort det, men det kan jeg ikke med den der, for det kan ikke lade sig gøre. Jeg kan komme til at spænde den op i den. Så det kan måske være, at det bliver sådan en senere projekt, fordi at... Som jeg sagde lige før, man kan sikkert også købe sådan nogle bolde derude for oven på den der måde der. Men det er i hvert fald ikke nogen, jeg har. Så... Ja... Må jeg heller ikke kigge på de her knive der. Nu skal der være nogen, der tænker, hey, hvorfor bruger du ikke din vådsliber til det her? Det kan man også godt, men jeg gad bare ikke at finde den frem, og skulle til at finde vand og alt muligt for at slibe de her knive her. Men sådan her, det kan man faktisk også godt gøre med en fil. Hvis man bare får den her flade her til at ligge som den skal, sådan at man har den samme vinkel, så kan man faktisk få sådan her til at blive sådan rimelig fint. Nu er de her knive ikke super gode mere, men det her, det burde være nok, og nu har den her gang, så vil jeg så lige... Få dem slipper på begge sider, fordi så har jeg muligheden for næste gang, og så bare vende dem om, hvis ellers ikke de er mega rusten en gang mere. Ja,
er den dæmme klar til en sæson mere, tror jeg. Ja. Hvis ikke den springer i luften på et eller andet tidspunkt, det er jo så også derfor, hvis nu I lader mærke til det, sådan lige klappet den lidt, ikke? Fordi det skal man huske. Hvis man har sådan nogle maskiner eller et eller andet, som er sådan lidt tvivlsom i det, ikke? Og så skal man lige gå og klappe dem en gang imellem og snakke lidt med dem, og sådan lidt, sådan det bliver lidt godt humør og sådan. Det hjælper altid, ja. Fordi man skal overhovedet ikke begynde at sige noget om, at det er godt nok længe siden, det har været gået i stykker, det der. Nej. Fordi så... Ja, lige præcis. Sådan, så fik jeg lige ryddet bare lige sådan lidt op, ja. Og i mellemtiden, så er min gavepapirsholder blevet afhentet. Så det var sådan set meget dejligt at komme af med den, så er fri for at skulle gå og passe på den og ikke få den skræmmet. Og nu skal jeg så lige blive enig med mig selv om jeg har lyst til at lave mere i dag, fordi nu er klokken 10:05, ja, så jeg kunne faktisk godt nå lidt mere. Filmen slutter nu her, fordi jeg nu har lige tjekket kameraet, og kan se, at jeg har mere end rigeligt til at kan lave dagens film, ja. Og om der kommer til at ske noget sådan resten af weekenden, det ved jeg så ikke lige helt, fordi at der sker flere forskellige ting her i weekenden, så det er ikke sikkert at få tid til at lave noget her i værkstedet inden gang i næste uge. Men det finder jeg ud af, ja. Så det er jo det for i dag. Bonusklip, ja. Og i dag så går bonusklippet ud på, at nu hvis der er nogen af jer, der tænker på den der gavepapirsholder, som lige er blevet hentet nu her eftermiddag. Hvad jeg lige har fået for den, så er det overhovedet ikke særlig sjovt, nej, fordi at jeg har ikke fået noget som helst for at lave den der gavepapirsholder. Og det er så fordi, at ham den flinke mand, som har lavet den til, det er så ham, som er kommet med det træ, som jeg har brugt til at lave den ud af, ja. Så sådan blev det. Og nu er filmen slut.